Har I både selvværd? Mille er fucking lort. Nej, Mille, hun ikke. Mille, hun har selvtillid. Ja, selvtillid, det kan jeg godt sige. Ej, både så ja, det har vi da. Selvfølgelig. Nogle gange har man mere end andre gange. Ja, a day. A day is a day. And today is a good one. No, because I'm with you. Så får hun ikke så god selvtillid, fordi jeg er så sjov. Okay. Ej, det svinger jo. Nogle gange kan man have meget lavt selv, men det er også fordi, der er jo altså også det der med, der er også mange, der forbinder det der med, altså der er både selvværd, selvtillid og at være selvglad. Jo. Det forbinder, der er jo noget. Ja, det er forskellige ting. Ja, men der er jo nogen, der tror, det er det samme, siger sådan, at du er mega selvglad. Så jeg tror, der er så mange andre, der er sådan, du er selvglad, så mener du, hvad mener du? Ja, du har selv, du hviler af dig selv, men det er ikke at være selvglad. Sorry, men... Ja, det er aldrig lige så klogt. Hvad skal jeg skulle sige? Det kunne du godt finde på at sige. Du var dum. Ej, hvem laver en arbejde i dag? Om abortion? Lov. Just ask me. Nej, det har jeg også... det lavede jeg sgu da i... Er det en gel? Det er en gel for din drik? Okay. Har I råd, hvis man er fucking syg? Drik masser af te. Strepsils. Ja. Jeg har lavet sådan i hovedet. Ej, det må være med at holde dig selv, altså. Ej, prøv at høre. Lige når du kom, der havde jeg ondt i halsen. Og lige nu, så har du ikke mere. Ja, så spiser jeg en bolle, så er det godt igen. Ja, det ved jeg ikke. Få lidt luft, det er altså også vigtigt. Ej, jeg skal på gang til noget, det er løgne. Lignende girl. Det kan jeg, det gør nogle gange. Jeg sad bare sådan, jeg kunne ikke. Jeg lød som om den hakkede salgsafspil. Altså, jeg kunne det slet ikke. Jeg gik væk, jeg var sådan der, og jeg kom til at sige, we don't want that man in my life. You know what I'm saying? Jamen, det kunne jeg slet ikke. Og så burde jeg sige, at folk sådan, han har ja. Show your girl. No. Show you a girl. No. Nej, vi skal gå lidt. Ja, vi skal gå om en halv time. Ja, det er så tæt på. Nice nails, thank you. Ej, jeg skulle have noget med for normalt, jo. Altså, hvad skulle du? Jeg skulle press on nails. Ja. Det kan du bare fortælle mig. Jeg skal ikke. Teori. Har du fået ringet til læge? Nej. Det er lidt pinligt med det. Prøv at høre. Jeg har haft aldrig set. Nej, der er 2 minutter, altså. Nej, det er fordi, jeg skrev til dem, fordi... Nej, men det kan man nemlig ikke. Nej, fordi jeg skulle booke tid, og så, det kan man ikke. Så jeg skrev til dem, det gør jeg. Du skal ringe mellem 8 og 12, tror du måske, at jeg er i skole. Nej, men det stod der også med os, man skulle bare lige læse det. Har du den samme dag? Ja, det har du. Hvor har du? Er du nede i Måløv? Ja, den er dårlig. Hvorhenne? Nede, du ved, så man kan ned den er bare. Nå. Nej, den havde jeg før. Vi har skiftet til den, der ligger oven på køreskolen. Ja, den er bedre. Ja, men der kunne man altså også godt... Der troede vi også, der stod også, at man skal ringe. Men man kunne altså godt... Nå, men nu prøver vi bare, og det virker bare ikke. Du er da godt nok en diva. Okay, thank you. Hej Lukas, som kommer tilbage. Man kunne godt være lidt diva. Rigtig det. Jeg fik heller ikke. De fucking op til. Jeg er så moody. Jeg kan gå fra at græde. Eller sjov. Nej, så kan jeg gå for at græde. Så græder jeg over. Men nej, jeg havde sådan en aften, hvor jeg lå og så TikTok, så begyndte jeg at se sådan nogle af unge, altså folk, der bliver gift.
Sådan noget, det der, og så jeg græd. Det værste er, når der kommer folk op, sådan, hvor der er sådan hunde eller sådan noget. Nej, det må du ikke sige noget. Nej, stop. Nej, det er fucking forfærdeligt. Jamen, jeg græd, og jeg hulkede, altså. Fordi jeg var trist for at tænke, hvorfor det... For you. Så kan du stå lade mig snakke færdig. Nej, fordi der skal du se. Hvorfor? Har du ikke set Me Before You? Nej. Så kommer til at græde rigtig meget. Men det er også fordi, jeg var sådan, jeg vil bare gerne hen med en. Der står du af. Jeg vil gerne giftes. Kan jeg ikke bare giftes nu? Mille, will you wanna marry me? Yes. Hvad skal du se i dag? Send din reaction. Attitude. Okay. Det er faktisk en god sang. Så det er Og så skal man få reaction. det er ikke det samme. No. Jeg skulle det samme profilbillede. Nej. No. Altså, Sygt, og kan jeg lige få større styrke i kontakt? må jeg vælge? Så Hvad er det, jeg siger? det er der. Hvorfor jeg sidder med den her i min hånd? Socks check for Galaxy. In your ass. Hvad siger det? Du bliver også også en bane. Nej, det er jo ham, der er upassende. Men hvad er så 15 år? Vi skal høre den her efter. Bliver den så spillet efter? Mhm. Er du sikker på det? Hvad gjorde du? Jeg gør sådan. Du likede den? No, kan man bare trykke? Du skal bare swipe sådan her. Nå, den der vej. Ja. Men det kommer ikke direkte efter. Jo. Nej. Jo, hvad er den i? Confident. Ja, den er der. Den er der ikke. Nå, du har ikke sat, du gjorde det med den der. Du skal gøre det med den her. Jamen, det gør jeg også. Nå. Hvordan skrider den der? Har I en kæreste? Nej, desværre. Eller desværre. Det ved jeg faktisk ikke engang. We don't need no man. We don't need no man when we have us. When I have her. Okay. Calm down. Og der var jeg her. Jeg postede et billede. Har du liket det? Har du postet et billede? Ja. Sian Spiral har bare lige skrevet til mig. Sian Spiral. Hvad søger I en kæreste? Penge, selskab, tryghed, andet? Penge. Nej, jeg vil lige drille. Dum prank. Nej, jeg søger bare en cutie pie, tror jeg. Ikke for cute. Det kan være lidt for meget. Men Han skal ikke være gammel. nej, skud selvfølgelig. Jo, han skal. Han må godt være et par år ældre. Nej, det ved jeg ikke. Det er ikke fordi, jeg sådan tænker sådan specifikt, at der er en person, der skal være lige præcis sådan der. Men jeg gider sgu ikke flere umodne folk, tror jeg. Jeg skal bare have en cutie pie, som behandler mig godt og gør mig glad. Det er det vigtigste. Jeg ved ikke med Mille. Du gider sikkert ikke engang have en kæreste. Nej, jeg skal have mig selv. Det er meget flot. Ja. Det er sjovt. Jeg glæder mig til, at du får en kæreste. Jeg tror, du bliver sådan noget 45 for at få et ryg. Jeg bliver så meget gift for dig. Det tror jeg bare over. Jo, fordi da jeg finder min boyfriend, så har jeg fundet ham. Amine. Ja, det troede jeg også. Det skete jo ikke, vel? Nej, det sker for mig. Desværre. Hvad sagde du? Jeg sagde desværre. Nå, jeg troede, du sagde en prayer, så sådan, hvorfor faktisk så? No, det kan vi også sige, jeg sagde. Man ikke man altid tænker, at det er the one. Det er jeg i hvert fald. Jeg siger, hvor det er færdigt. Det ikke være lidt sjovt at gå live med folk. Kan du huske, hvem jeg har vist dig en video om, der til den her sang? Ja. Den der i bilen. Og derfor hører du den. Ej, så tror jeg, vi skal. Nej, Mille, han er så flot. Men det since I first started, think you might lie, that feels so good there. I don't know why I'm addicted. Jeg kan slet ikke tænke det. Jeg vil se det nu, jeg vil se det nu. Kongens have med mig.
Jeg håber faktisk, der er nogen, der screenrecorder det der. Nej, det håber jeg ikke. Jeg har ikke engang fundet noget, der var lagt op fra min live. Det var en, der hed Carla Solvej is doing her makeup, eller sådan noget stod der, og så er det bare mig, der sad der. Har I gået i klasse sammen? Nej, hun er et barn, så hun er yngre end mig. Room tour. Spejl, dør, seng, bord. Din seng, der hopper i den, den knikkede ret meget. Ja. Jeg har så fundet en. Lidt noget. Jeg kender ikke anden fra barndomsveninder. Og Harrods. Hun var med til min fødsel. Ja, ja. Det sagde du. Inde i min mors mave. Hun var gravid, da jeg var Nej, det var hun jo vel ikke. Jo, man er jo gravid 9 måneder. Nå, det er rigtigt. Vi ser det. Aarhus. Ja. Nej, hvad hedder det? Det er fordi, hvis vi lige skal lave en sjov historie. Vores fædre var allerbedste venner. Vores mødre var allerbedste veninder. De blev kærester på Dybbs, og de lavede en turné. Ja, det gjorde... Nej. Fordi min far var jo fast kærester med din faster. Ja. Det er det, du fast med. Og min far og min mor var jo barndomsvenner. De har jo også vokset op på vej sammen. Ja, jeg skal lige regne noget. Ja. Så hun er low-key som min søster. Og så har jeg lagt min hår til. Det er meget sjældent, jeg er sød mod hende. Jeg skal ikke. Så hvis I føler, vi mobber, så er det bare kærligt. Nogle gange. Hold da, vi skal skænde ud. Og jeg håber, du er alene. Du skulle have gået med mig. Du skulle have stået med mig. Du når det hele, men du når det ikke. Hvor langt skal vi prilukke, der er stoppet den, så vi lige kan nå og sådan. Vi stopper den. 5 minutes left. Ja, 5 minutes. Så hvis jeg har noget vigtigt at sige, så er det nu. Du når det hele, men du nåede ikke. Klokken skrev med mig. Jeg skulle have gået med dig. Jeg skulle have stået med dig. Må jeg lige høre det søge på noget på din Insta? Du skulle have gået med mig. Du skulle have stået med mig. Du når det hele, men du når... Nej. Hvorfor er folk så kedelige? Kan I måske skrive noget? Sorry. Der er video 96 mennesker, der ikke kan sidde og skrive noget. Altså, bare kigger du. Du skulle have gået med mig. Du skulle have stået med mig. Du når det hele, men du nåede ikke. Klokken skærer med mig. Der kommer musik på. Jeg tror, du kan følge personen tilbage. 2 sekunder. Man kan vælge til telefonen. Ville. Nej. Går det rundt? Vil jeg følge hvem? Ja, I can follow you back. Du følger mig engang. Så kan jeg rigtig følge dig tilbage. Nå, nu følger jeg mig. Nu står jeg. Nej. Hvad fuck er det for noget fint? Vil I høre noget? Hvad er min mood til? Den her. Der er ikke nogen. Nå. Hvad er det for dig? Die on this hill. Det. Kan jeg ikke høre mig? Er det noget, der var noget? Ej, Hanna. Undskyld. Nå jo, jeg kender den sgu. Nej, det er ikke den. Jo. Er det? Jeg vil bare få noget guitar.
Maybe you could just shut your mouth. Put your arm around her neck from behind, please. Jeg kender den godt. Well, maybe this time you have... Er det ikke den? Var det ikke også det, jeg lige sagde? Nej, jeg sagde... Wrap me in Nå jo. Nothing can... Jo. Guys, så like den her. Hvorfor? Hvorfor sjov? Får du sådan noget? Nej. Kan vi kommer op på 2000 likes, inden vi sidder i gang? Nej. Jo. Do you have a belly button piercing? No. Hvis vi kommer op på 2000, så er vi live til kvart over. Ja. Hvad gjorde jeg lige? Men det er vi jo ikke engang, for vi skal gå kvart over, men det kan vi faktisk ikke. Og der var ikke nogen like. Det pinke der også med det. Så fortæller nu nogen spændende om mig. Hold da op. Det var en joke, by the way. Det var en joke, sige det. men ja, inden de lige bliver ved. vi vil gerne, men vi kan ikke, for vi skal gå snart. Så jeg ved faktisk ikke lige, hvorfor du sagde det. Nu har jeg fået hække. Nå, nu skal ikke du. Nå, for sammen, ej, hvor cute. Varm live, jeg ved det godt. Eller, vi ved det godt. Hvad sker der? Nå, vi har blevet med. Kan mor skal om. Nå, miss, love you guys, bye.